Som vi jo kan høre, så fylder både flygtninge- og asyldagsordenen rigtig meget i dansk politik for tiden, og også rigtig meget i vores eget parti. Det er jo et emne, der optager rigtig mange mennesker, og det kommer helt sikkert til at fylde rigtig meget i en eventuel valgkamp det her efterår også. Derfor så er det rigtig vigtigt, at vi som socialdemokrater er enige om, at der er nogle grundprincipper, som ligesom er bærende i vores flygtningepolitik. Det er grundprincipper som solidaritet på international plan. Men det er altså også, at flygtningepolitik den skal være realiserbar, og den skal være bæredygtig. Bæredygtigheden den skal forstås på den måde, at man ikke må lade de løsninger, som vi laver i dag, være en uforholdsmæssig byrde om et år eller om en generation. Derfor er det fuldstændig forståeligt, at man nogle gange må arbejde med og snakke stramninger, når man ser flygtningestrømninger som dem, der var sidste efterår, både i Danmark og i hele Europa. Nu er der jo gået et år siden da, og tendensen den er jo måske heldigvis, nu må man jo ligesom se på alle faktorerne, vendt, og tallene for asylansøgere, de er altså faldende. Jeg kan ikke sige, at jeg var overrasket over, at Venstre og Inger Støjberg har meldt ud, at man vil udskyde optagelsen af de knap 500 kvoteflygtninge, som det er forventet, at vi tager i 2016. Men jeg var helt ærlig en lille smule overrasket over, at Socialdemokraterne så hurtigt stemte i og byggede op om den argumentation, som man havde lagt ud fra venstre side. Der er ikke en umiddelbar sammenhæng mellem at se et faldende antal asylansøgere og så udskyde optagelsen af kvoteflygtninge. Situationen er ikke på samme måde akut eller drastisk, så det virker ikke helt sådan proportionalt eller rimeligt at sige nej til den relativt lille mængde FN-kvoteflygtninge, som vi skulle have optaget i år. Fordi FN-kvoteflygtninge er jo ikke blot en sikring af de flygtninge, som har det aller værst, blandt andet enlige kvinder eller handicappede flygtninge. Det er også den eneste på nuværende tidspunkt fungerende fordelingsmekanisme, som vi har for flygtninge. Det er et system, som vi burde styrke og måske udvide, og ikke måske være nedbrudt ved at frafalde vores forpligtelser i år. Fordi når et land som Danmark sætter standarden ned, så tillader vi jo også, at andre lande gør det. Og det synes jeg ikke er en retning, som Socialdemokratiet skal være forrest i. Derfor så vil jeg bare opfordre til, at man genovervejer det her med kvoteflygtningene for 2016, fordi vi netop ikke står i den akutte situation, som vi så sidste år. Tusind tak. Tak for det.